gange, og I ikke kan få ham. Ja, men det er fordi lige så snart jeg er død, så tager vi, fordi at de to jeg der var med der, de var fucking lort. Kappe og Tracy, de er lort, eller? Hvad siger du? Det er svært. Det er alligevel lort, jeg joiner bare PNG. 12-31. Ham der kat. Bro, vi græder ikke, vi gider bare ikke spille mod Cheetahs, bro. Det er bare det, Var vi på Cheetahs, da? Kan I ikke ramme i det der GTA-7-fis, eller? Altså, lad være med VDM, altså fucking fejler til. GTA-7 min bare røv, det er det jeg siger, mand. Hvad sagde du? Sagde du Bri? Sagde du Na? Sagde du Sabrina?